velkommen alle sammen tilbage til en ny video på Hvem er jeg? Hund. Som I kan se, de nye hunde er kommet ind, og jeg vil gerne have dem. Så jeg går lige ind og henter mine bones. Dem har jeg samlet op på det seneste. Vi har mange planer om, hvad vi skal gøre i dag. Jeg blev lige sådan... Jeg var i gang med at sætte op til den her video, da jeg så hunden, og jeg var sådan... ja, den skal jeg have. Så ja. Kom. Yes! Ja. Det her er vores nye member, kan I se. Og der er også kommet det her til serveren. Hvis jeg lige kan komme op. Okay. Med det lavs. Måske. Jeg hader ikke det her. Jeg hader det. Du ved. Okay, der er jo kommet ud fra mig. Det er derfor, jeg hader det. Men fik jeg ikke engang noget, hvor man... Der er chance på det. No. Skriv det ned i kommentarerne, hvad jeg synes, hunden skal hedde. Vi har mange planer for, hvad vi skal gøre i den her video. Kom nu her ind. Oh my god. Kom ikke ind i huset. Kom ind i huset. Helt ærligt. Kom. Sgu være der bare. Ja, som sagt har vi mange ting, vi skal lave i den video. Som I kan se, har jeg ret meget træ på mig. Det er fordi, jeg tænker, vi skal starte videoen af med at lave en to-do-liste. Så det synes jeg bare, vi skal starte med. De normale plans er sådan de vigtige ting, og de andre er sådan ting, jeg gerne vil lave. Jeg synes bare, at vi skal starte med det vigtigste. Dræbe ændreravn er noget af det vigtigste, synes jeg. For det er sådan, det er noget, man skal gøre. Så den sætter vi på toppen. Sådan der. Den næste ting er ikke lige så vigtig, tror jeg ikke. Jeg skal bare sætte den der. Og jeg vil gerne lave et drivhus. Hvilket er faktisk noget af det, som jeg tænker, vi skal lave i denne video. Hvad for noget af det, vi skal fokusere på? Så lave et drivhus. Jeg synes egentlig bare, at jeg spoler frem. Og så hver gang jeg har skrevet, så kan I sådan se, hvad jeg har skrevet. Se. Og nu er det færdigt. Så tænker jeg egentlig bare, at vi kan gå videre med den første del. Som bliver, at vi skal lave, jeg tænker, det der drivhus, som vi kan se her. Så jeg tænker bare, at jeg speeder op. Og så ses vi, når det er færdigt. Hej!
bare lige den sidste del her. Og jeg har ikke mere sten. Fedt, mand. Okay. Så jeg tænker faktisk ikke, jeg kan blive færdig, for jeg mangler en masse glas. Og tydeligvis mangler jeg sten. Det vil jeg sørge for at få skaffet til næste gang. Så nu skal vi lige tilbage og se, hvad vi skal lave nu. Hvorfor dropper den ikke noget? Hvad er der 3? Okay, jeg har måske et svar på mit lille armadillo-problem. Jeg skal måske share dem. Dum og dum. 3 fucking armadillos. Hvis du bare skal share dem. Her. Jeg ved ikke engang, om jeg har nogen. Lad os lige lave. Jeg har lige nogen. Der. Okay. Jeg ved det ikke om bagved her. Ja, der er et eller andet sted. Nu skal jeg bare finde den. Fandt den. Nu skal jeg bare lige sådan over og se. Nej. Okay. Ved I hvad? Nu er jeg simpelthen sur, fordi man kan tydeligvis ikke skyde den. Man skal ikke dræbe dem for at få dem, jeg tror. Håber jeg i hvert fald ikke. Jeg skal måske, mens den ikke er ud. Okay, jeg prøver at gemme mig. Og det er en bold igen. Okay, lad os lige se. Hvis nu gemmer mig og venter til den ikke er en bold. Virker det så? Sådan. Nu er min tid. Time to shine. Please. Please. Nej. Okay, jeg dræber altså ikke endnu en. Det gør jeg ikke. Ved du guys, nu må jeg... Undskyld mig. Men jeg er sur. Jeg bliver lige nødt til at søge på det. Giv mig lige 2 sekunder. Og så vil jeg søge på det og finde ud af, hvordan man gør. Bye. Okay, jeg ved ikke hvorfor. Du skal fucking brush den. Hvordan laver man overhovedet en brush? Okay. Speedrun. Jeg brusher. Tiden er inde. Virker det? Oh my god. Oh my god, det var det eneste, du skulle gøre. Okay, så skal jeg bare gøre det her 6 gange. Og så burde jeg have nok. Oh my god. Nå. Der gik den i stykker. Nå. Ses, når jeg har skaffet de 6. Oh my god. Yeah, du er så cute. Det er perfekt. Okay. Så... Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre nu. Vi har... Altså, jeg behøver i hvert fald ikke at dræbe armadillos mere. Ja. Så... Jeg skal lige finde ud af at slutte videoen af på. Måske skal jeg noget harvest. Det er nok en god idé, jeg mangler i hvert fald mad. Jeg tænker faktisk, at nogle af de her ting kommer jeg til at lave næste gang. Men jeg tænker faktisk, at jeg slutter videoen af med farm lidt. Og så ser vi, hvad der sker. Yep.
Jeg har en lille plan. I ved godt, hvor mange armadillos jeg kommer til at dræbe, og det er måske ikke så godt. Men jeg tænker, det gav mig en tanke. Hvad hvis jeg lavede en kirkegård? Altså, jeg har alligevel mistet lidt lille smule. Jeg har været lidt på en mayhem og dræbt ret mange ting. Jeg har dræbt så mange armadillos. Det er skørt. Så jeg tænker egentlig, det skal jeg lige have ned på skiltet, at jeg skal lave en kirkegård. Det kan være, det bliver lavet næste gang. Det kan være det første 2 gange. Men det kommer på. Okay, nu når det her er blevet klaret, så tænker jeg egentlig, det er tid til at slutte denne video af for i dag. Så derfor tænker jeg, siden jeg har dræbt så mange og jeg har det så dårligt, tænker jeg, vi skal slutte videoen af med en armadillo. Hvis jeg kan finde den. Sidst jeg så den, var den heroppe. Hvor? Jeg har den ikke her. Der er den. Okay. Så. Kom. Kan du komme ud af skolen, please? Ja, det er du. Okay. Så mig og Amadilla, vi vil sige tak for i dag. Håber, I vil smide like og subscribe på den her video. Det var dejligt at se jer. Vi ses i næste video. Hej!